Hej. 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 Hej alle sammen, og velkommen til den her Binge-menings... Chips! Binge-menings video. Ja. Ja. Så i dag skal vi lave blindsmagning med chips, og hvis I ikke rigtig ved, hvad det går ud på, så er det, at man har ben for øjnene. Vi har ikke noget ben. Fortsæt. Så man får ben for øjnene, og så giver den så anden noget en chip, så kan så gætte, hvad det er. Og vi har den her, og det er alle sammen barbecue, skal bare sige. Ja. Og så har vi. Så vi har Lay's, Tafel og barbecue, eller BB. Ja. Waves, Tafel og Lay's. Altså Lay's, Waves og Tafel. Vi vil bare sige, alt er med alt er med barbecue. Ja. Så det er barbecue test. Så det bliver lidt svært at sådan at kende forskel, men man kan tage den. Ja, og man må ikke mærke brillerne og sådan noget. Men man skal prøve at lade være med at mærke, så man måske tager sådan lidt over i siden, så man ikke rigtig kan mærke den tunge. Ja. Så ja, hvem skal starte? Sten, saks, papir. Den der vinder, må vi stemme. Det bliver nu, ikke også? Ja. Sten, saks, papir, nu! Så vi er da præcis, hvad det gør. Så jeg vælger, at du skal have for en. David? Okay. Kan man se? Jeg spiller af. Nå, det var munden. Jeg tager også lidt på næsen. Au! Voldelig lyd. Okay, så er den stramt langt nu. Okay, jeg kan vidderligt ikke se noget. Seriøst? Kan man se om kameraet? Ja, man kan. Jeg tror godt. Og du kan seriøst ikke se noget. Okay, du har en stor tunge egentlig. Okay, så jeg tænker, jeg har en idé, vi kvæser den. Nej. Okay. Så kommer den første chips. Jeg maser den lidt. Så åbner munden. Okay. Så skal vi sige, hvad fanden det var. Kan jeg ikke huske, hvad det her var? Nej, det er et problem. Jeg tror, det er Wave. Waves? Ja. Ja. Så, du siger det Waves. Nej, jeg siger ikke, om det er rigtigt. Ja. Så, godt. Du kan ikke ombestemme Waves. Så tager vi næste. Så vil jeg ikke kvæse lidt. Du behøver ikke kvæse den! Og så, åben gæt. Og hvad er der egentlig for nogen? Wave, Flaves, Tafel. Der er Tafel, Waves og Lays. Ja. Kom her. Åben munden. Tafel, nej, men tak. Wave. Waves? Mm. Det har du allerede givet til en. Ej, det må jeg godt sige. Okay, du siger det Waves, så du har. Okay, så. Du siger det Waves. Og så kommer vi til den sidste. Vi må se, om det gætter. Sådan, du har vundet. Nej! Åben kabel. Tafel. Okay, så. Så tager vi bindet af. Sådan der. Og du fik én rigtig. Sagt, jeg skal ikke bruge sådan. Kom nu. Var det Tafel? Den du lige tog. Ej, det var Tafel. Hey. Det der, det er Lays. Er det Lays? Hvad? Du sagde, at det der, det var Waves. Og du sagde, at det der var Waves. Ja. Waves. Så der sagde to, der var Waves. Og den der var Waves. Så den fik du rigtigt. Nu kommer Jan. Nej, det her. Hej, Bartim. Du må lige. Okay. Det var lige min svar, der kom. Så hun fik en rigtig. Det kan jeg også. Er det godt? Det kan jeg. Men vi tager lige en moment. Du sidder på billedet din magik. Kan du se noget? Nej. Men det er holdt. Hvordan gør du det egentlig? Jeg gør som man plejer. Ej, så tager min far. Det er vores chips. Du skal tage den til den ind. Ja. Okay. Kan du se noget? Nej. Hey, du kigger ned. Jeg kan godt se den.
Okay. Ej, nu bliver den løs. Okay, lad mig lige binde. Det kan smide lidt. Jeg lukker bare også øjnene. Så jeg er klar. Okay. Nu kan jeg ikke se. Åh nej. Åh nej! Nej! Vil du godt nok dårlig til at binde? Kan jeg gøre mig sådan her? Okay, nu har jeg mast dem. Ja. I'm ready. Er det ikke waves? Jeg tror, det er waves, den der. Det er forkert. Jeg er en ups. Du skal nok sige. Undskyld. Okay. Jeg skal bare have én mere rigtig. Nu siger du, det er forkert, så nu ved jeg, at der er en anden waves, så tak. Smider du så selv at spise den? Okay, det er Lays. Jeg er rimelig sikker på. Tror jeg. Ja, er du klar? Ja. Ah. Jamen, det er det Lays. Det er det Lays. Så er jeg færdig. Hvor mange rigtige? 0! Hvad? Jeg har gjort noget forkert. Vent. Ej. Ej, du fik en rigtig. Var det egentlig gode, det chips? Nej, du er bøj. Så jeg er nu. Nu er det meget. Hvis vi overhovedet vinder, der vinder. Nu skal du kalde poser. Har ikke, kun gør mig en. Og hvis der er ingen, der vinder, og hvis det står lige næste ordentligt, så skal vi begge to i poserne. Nej. Den er faktisk iskold. Den er iskold, som kan bruge dit eller hvad. Er det rigtigt så? Sikkert. Nå. Han hvor kan man bare? Ja. Jamen, så må vi jo. Okay. Er det fedt sammen her? Mm. Ja, hvad er det sidste gang? Vi skal smage det her chips, det er det bedste. Mm. Jeg kan også gøre det nu. Hvis du har... 3. Sten, sagt, papir, nu. Sten, sagt, papir, nu. Ja! Jeg kan bruge sådan 2-0. Ja, jeg har vundet. Det er 2-3-0. Du sagde, det skulle 3. Jeg sagde, bedst ud af 3. Det er 2-0. Ja, så det vil sige, at der, jeg har vundet bedst 3. Så det smiler, det stiger blodet der. Ej, vi tager en til runde. Hej. Så ja, nu har jeg fået badetøj på. Du har fået badetøj på. Ja. Kan vi komme ud, eller? Ja. Lad os spille så langsomt som muligt. Badetøj, badetøj. Ud og kære i den bade. Der er bare lun i dag. Nå nej, nu bliver det koldt. Den der. Den der, det er bare djævlen, det der. Den der. I kan nok ikke se den. Kan I se den for? Lad os lige finde den fra først. Ja, jeg har den. Jeg prøver ikke at trække tiden. Ja, den er ond. Kan I se på den? Den er bare ond. Er du okay? Kom nu, Smille. Lad mig tænde den for dig. Du står inde under den, og så tæller vi ned. Nej, jeg filmer. Okay. Skal det bare være sådan ind med kroppen? Nej, jeg tænder den, og så står du her. Lidt længere frem. Ja. Så jeg ses lidt i udtryks. Fuck da! Jeg blev med her. Lalalalalalala. Hvor jeg ikke snakker på? 3. Nå, okay. Hvor kold er den? Ej, det er jo ingenting. Ej, jeg tror lige, den er ikke for iskold. Okay, nu er den blevet iskold. Okay, jeg skal med. Hej, Sander. Det er med lige.
Jeg skal i den kolde bruse nu. Den er ikke særlig kold. Var det ikke kold nok? Ah. Jo, den er iskold. Her er iskold, iskold, iskold. Den er iskold. Har så grim ud. Ja, så har vi været bruseren. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide det her afsnit. Ja. Og, hej, skal, og hvis I ikke rigtig godt kan lide det, så laver vi andre en blindsmagning. To. Nummer to. Blindsmagning. Mm. Og det kan vi finde med strålevand. Ja. Hej hej. Hej, god dag. Hej hej. Ej, se. Jeg har fået sådan en her. Altså, ja, altså jeg synes, hej, hej. Den er sådan lidt fast, ikke? Ja, den er nemlig. Hej hej. Hej hej.